her der har vi vores lille balancebro. Der er sådan nogle dæk, der sidder hernede, og de er altså sat sammen. Så de kan gynge en lille smule, men de kan ikke gynge fra hinanden, men de kan gynge lidt frem og tilbage. Og der er meningen egentlig bare, at man lige så stille får hjulpet sin hund over her. Gerne holde godt fast i snoren eller selen på hunden, så den altså ikke falder ned og bliver bange. Men stille og roligt får den lukket over her, og får den belønnet igen på den anden side. Gør det gerne stille og roligt. Det skal ikke foregå med super meget fart på, fordi så kan det altså godt blive ubehageligt for hundene. Så stille og roligt. Og så skal det nok blive rigtigt.